God søndag! Jeg hedder Søren Andersen. Velkommen til Sørens Sunday Session hernede i Medley-studiet på Vesterbro. Velkommen til. Jeg har fået de første 6 kopper kaffe. Jeg er spændt på, hvor mange du har nået at fået hældet indbords. Men uanset hvad, velkommen til. Og i dag, der tager vi hul på noget af det absolut vigtigste. Det er forstærkervalg. Hvad skal man vælge? Og hvad passer til ens pengepunkt og ens genre og behov og det gig, man har og alt det der. Og der er jo lige kommet en bølge af modeling games og kæmper og alt muligt, så det er jo ikke sjovt mere. Den jungle der er blevet for vild. Men jeg vil gerne give jer et lille, hvad skal jeg kalde det, ikke et rig rundown, men sådan et lille trip igennem mine forstærkere og hvorfor jeg har dem. Og så til alle jer, som er meget unge, for jeg ved, der er unge nye guitarister, der følger med derude, når I sidder og bladrer rundt på jeres Helix, eller på jeres Axe-FX, eller hvad delen I nu har, og der så står Vox AC30, så ved I jo ikke engang, hvordan den ser ud. Så nu vil jeg prøve at hjælpe lidt store og små, og give et bud på, hvad det er, det her amp-snak. Fordi lige efter guitarvalg og sådan noget, så kommer det her med, hvad plukker man guitaren i? For det har sindssygt meget at sige, og rørtyper, og alt det her knald med gamle forstærkere kontra nye forstærkere. Og her bliver jeg ret vild, fordi det er sgu svært at finde en billig amp, der lyder godt. Skal jeg jo lige være helt ærlig at sige, at når jeg siger billig amp, så altså, der er et eller andet om det der med en god, sund Marshall fra det rigtige årstal, det kan noget helt specielt. Og den helt rigtige AC30'er kan noget helt specielt. Og sådan noget. Der er jeg sådan lidt en, jeg tror det hedder en purist. Altså der kan jeg godt gå sådan mere op i det, end hvad godt er. Men okay, før vi overhovedet starter i dag, så tror jeg det er vigtigt, at jeg lige forklarer mit setup. Fordi det er sådan noget, som er ret afgørende for, at I helt forstår, hvad der foregår. Den her guitar, der sidder der 2 DiMaggio pickupper. Det er en mahogny guitar, så det kunne have været en Gibson, det kunne have været en ESP, det kunne have været altså forstår jeg, mener, en Paul Reed Smith. Altså det er sådan en slags guitar. Så går jeg ind i noget, der hedder en Ampede. Og en Ampede er et rasende dyrt apparat, men den har den fordel, at jeg kan plukke alle 6 toppe ind i den der. Alle de toppe kan jeg sende ud i det samme kabinet en af gangen, hvor der sidder en Ribbon og en 57'er, der bliver tracket over en preamp, 2 preamps og ind i Pro Tools. Så jeg kan vælge, hvilken top jeg vil bruge. Bare så I forstår, at det er simpelthen det, der sker, når jeg flikker rundt herovre på min Ampede. Så vælger jeg, hvilken top jeg lytter på. Det vilde med den der Ampede, fordi jer, der sidder derude nu, som bare har lidt forstand på rørforstærker, I er godt klar over, at sådan en rørforstærker, der er tændt, som ikke ser et kabinet, den futter simpelthen af. Så der sidder en lille bitte smule belastning på alle kanalerne til dem, der ikke spiller. Så er I med, ikke? Ampede, ret vildt produkt. Lad os prøve at starte med noget af det helt classic. Den der, det er den er fra 1965. Det hedder en JTM 45, og jeg købte den af min fætter, da jeg var 14. Og der var et 412'er Marshall-kabinet med til den, og jeg gav 5.000 kroner for den. Og jeg vil skyde på, at hvis jeg smider den på DBA eller på eBay eller noget, så ryger den for $10.000. I så høj kurs er en original 65'er efterhånden. Hvad er det, der gør den så unik? Jamen, det er den første amp, Marshall laver. Det vil sige, at den er ligesom the godfather of the tone of Marshall, hvis jeg må sige det. Sådan helt højdragende. Og hvad er det, den kan? Jamen, det er jo altså Angus Young, classic riff. Altså, hvis jeg nu spiller det riff her, nu tager vi lige et af de gode AC/DC riff, ikke? Et af de helt simple. Eller
der er simpelthen ikke noget at gøre. Det er ikke til at komme udenom. Den tone der, det er bare klassik. Altså. Den er så rådden i sin forvrængning, og der er sgu meget godt guitar indspillet igennem de der gamle JTM 45. Den har også en fed lead-tone, bare som den er der. Jeg er meget, meget glad for den. Det er en Marshall JTM 45 lige skruet godt op. Sådan lyder den. Så kommer der jo et årti senere, som er 80'erne. Så rører vi op på en JSM 800. Den har som sådan 2 kanaler, men den clean kanal er kedelig. Vil jeg faktisk gå så vidt som at sige. Den er sådan lidt flad i det, så jeg giver slet ikke snakke om den. Jeg bruger den aldrig. Men kanal 2, den har en ret unik ting. Og stadigvæk er det, altså det hedder en JCM 800. Gammel Maiden, gammel Priest, gammel, altså hele 80'er, tidlig 80'er tonen, det er altså sådan en satan der. Og så kan jeg da afsløre for jer, at Michael Poulsen fra Volbeat, han er stadigvæk på den der. Så nu skifter jeg fra den gamle 1965'er JTM 45 over til en JSM 800 fra 80'erne. Og det er jo en klassiker. Det er jo en gammel heavy maskine fra Maiden, Judas Priest, alt det der tidlige britiske metal, det er ham der. Og til jer, der sidder derhjemme med Helix, Kemper, Axe-Fx lignende maskiner, I når på et eller andet tidspunkt til en amp, der hedder en JCM 800. Og nu er vi altså her. Wow! Classic 80'er. Den er ret vild, fordi den ligesom har den der ting, som er så velkendt, og den er meget sådan følsom for tonekontrollerne. Hvis jeg nu lige giver den lidt mere treble her, ikke? Og lidt mere mellemtone, så kan I høre en helt anden. Altså. Man får helt lyst til at spille temaet fra Top Gun, ikke? Kan I ikke høre det? Man får lyst til at sige... Der er ikke noget at gøre. Det er bare fedt. Det er en JSM 800, og den er jo verdenskendt, den klang der. Jeg bruger den rigtig meget, og hele mit album, Guilty Pleasures, det er altså ham der. Yeah, JCM 800. Nu er vi røget i high gain land, ikke? Og altså, alt med at sætte pedaler foran sådan noget her, det er altså... Der skal man lige... Altså, pedalboards er jo fede med lidt med måde, kan man sige. Og altså, du kan altid slippe afsted med at sætte wow og phaser og flange og alt sådan noget foran det her. Men umiddelbart, så skal I betragte det, der sker nu, som sådan noget, man går direkte i til at tracke i et studie. Lad os prøve at burne op for ham her. Det her, det hedder en Orange. Så ryger vi over i noget 90'er, hvis I spørger mig. Og der findes mange forskellige Oranges, men jeg faldt for den her, fordi den har sådan en ørken, stoner, Kajas, hele det der Fu Manchu, alt sådan noget helt mørkt mudderkage. Det kan den altså lave så fint. Prøv at høre. Det er bare, det har sin helt egen tone, fordi det er så råddent på den helt rigtige måde. Jeg kan godt lide, den er så, det er den amp, jeg har, der har mest bund, som I nok kan høre, ikke? Det er altså en tyk brumbasse, det her.
Det er min orange, og jeg bruger den rigtig meget til, hvis der er et omkvæd, der bare skal være tykt, så spiller jeg sådan nogle enkelttoner under bassen, der bare siger... Det er... I love it. Og så da jeg ligesom var i gang, at jeg havde sådan en drøm om, at jeg ville gerne have de aims, man kunne få brug for i et studie. Ikke? Og jeg er lidt et 70'er og 80'er menneske, altså 60'erne, det er mest der, jeg bevæger mig. Men der kom jo noget, der hedder 90'erne. Og der kom en ting der sammen med den lidt mere tighte, sådan moderne metal, kan man kalde det. Ikke? Og det der Mesa Boogie, de for alvor slår igennem, og alt det der sådan bredskuldrede Engel og Randall og altså... lige en lille mus. Alt spiller. Og for ligesom at dække det, skal I se her, så har jeg købt en 5150 fra 1994, som var den amp Van Halen fik bygget, da han begyndte at rode med den plade, som hedder FUCK, tror jeg faktisk, det er der, han introducerer den. Nu er det mere moderne. Det lyder sådan her. Altså det hele bliver lidt hurtigere, og det hele bliver mere sådan tight på en eller anden mystisk måde. Ikke? Det er altså en forrygende forstærker, som man kan sige, det er ikke så tit... Jeg giver sgu lige lidt mere af det her. Sådan der. Det er ikke så tit, jeg bruger den på mine egne ting, fordi den er så moderne, men for mig som studiemand er det bare fedt, når jeg får en opgave, og jeg skal lave sådan noget væg til væg, helt... Altså, lad os nu sige, at jeg spiller sådan nogle store 9'er-akkorder. De her. Det univers der, det er bare den amp, jeg har, der gør det bedst. For det lyder fuldstændig altså radikalt. Hvis du gør det samme på Orangen, ikke? Bare lige for, at I kan høre, hvad jeg mener. Det lyder også fedt, men det bliver bare... Det er noget andet, ikke? Der synes jeg, Pivin der, det er min Boogie Engel-verden, der bruger jeg den. Men det kan jo også godt være nogle gange, at jeg skal spille noget, der er lidt mere clean. Der er ikke noget at diskutere. Altså Vox og Fender, de amps der, det er jo bare virkelig, undskyld, de er virkelig fede. Det er kaffen, jeg kan mærke nu. Clean amps, de er også sjove, når man cranker dem op, men for mig, der er det bare altså en Vox, der lige står på sweet spot, som jeg kalder det, ikke? Det bliver ikke mere 60'er-agtigt, men hvis du lige forsøger mig med... Kan I følge mig? Den har det der... Den er ikke særlig meget bund, og den står bare... Og nu skal I jo huske, at det hele rører ud igennem samme kabinet, som er et 412 Orange Cap, hvor der sidder Vintage 30'er i. Det vil jeg tænke bare, at jeg vil vælge et cap, der er forholdsvis neutralt, som alle kender. Bare det, at de alle sammen ryger igennem samme kabinet, gør, at de jo... Altså man kunne godt få endnu mere forskellige karakterer, hvis man også havde et andet kabinet, men det er ikke i dag. I dag er det bare toppe. Samme cap. Men det er det, en Vox kan, hvis du spørger mig. Den er simpelthen så distinkt og defineret. Så den her, som hedder en AC15, den har en sjov lille feature. Den har en fjederrumklang.
Det var dejligt, ikke? Og så har den kunne hjælpe mig også en tremolo, så vi kan lave helt 60'er. Så det er jo virkelig en go-to amp for mig, når jeg skal lave sådan nogle clean ting, der lige står og knurrer en lille smule. Hvis det så skal være clean, som i rigtig clean, så tager jeg min Fender Bandmaster. Og den er altså helt clean i tonen. Det er sådan noget her. Også bare til sådan nogle, nogle åbne arpeggioer, sådan noget. Altså, der er ikke noget, der slår en clean Fender. Jeg synes, det lyder fint. Og nu sidder jeg endda med en humbucker-guitar. Hvis man tager en tele eller en Strat med signal coil, så kan du lave sådan noget glas top, der er fuldstændig vildt. Og så har den den har sådan en vibrato, som er en blanding af noget tremolo og noget vibrato. Jeg har aldrig rigtig helt luret, hvordan man skal definere lyden, men det har den der klassiske Fender. Det er jo en tremolo, kan man sige, men den har sin helt egen ting. Så igen, ligesom da jeg sad og snakkede om guitar på en af de tidligere Sunday Sessions, så er det her min palet af farver, alt efter hvad vi skal lave. Og det svarer jo til, at man sidder med sit plug-in og vælger heads og kabinetter og sådan noget, men jeg kan jo ikke lade være med at gøre det på den rigtige måde. For mig der er det ligesom, det er jo lidt en dyr væg, den her, hvis jeg nu skal være helt ærlig. Det er jo sådan et livsprojekt, jeg har stående, men omvendt for mig, så er det ligesom det at lave mad fra bunden. Ikke? Det er pestoen er lavet helt fra nul, og det er nye danske Samsø-kartofler, og du ved, det er sådan, jeg har det med at track guitar, fordi ja, der er mange fine plugins, og det går alt sammen meget godt, men jeg sover bedre, og jeg synes, det lyder mere tredimensionelt. Det er faktisk det, der er ordet. Jeg synes, de der plugins, de bliver lidt 2D-agtige for mig. Jeg kan høre den tredje dimension med de her forstærkere. Men det skal jeg også kunne, fordi at, jeg laver musik fra morgen til aften hver dag, så på nogle punkter, der må jeg da godt være en lille smule nørdet. Det håber jeg, at I alle sammen er med på. Eftersom at jeg er rimelig forstærker nørdet, og eftersom at jeg samler på de amps, jeg mener, man bør have som studieejer og guitarist, så er det jo klart, at jeg er stadigvæk nysgerrig. Det er jo ikke fordi, jeg kun vil have det, der er 30 år gammelt. Altså alt efter 90 er ikke interessant. Det er jo ikke sådan, jeg har det. Og jeg må sige, der er kommet en Californian amp, som hvis I vil have the Mercedes, the Rolls Royce, den absolut vildeste, bedst lydende amp, jeg har hørt i mit voksne liv, den hedder en Friedman. Han laver og med nogle fede forstærkere. Det er helt ekstremt godt bygget, og det har alt, hvad man kunne drømme om af overtoner, og af dynamik og gain, og han har lige lavet en 3-kanalers, det store flagskib derovre. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men tjek lige ham Friedman ud. Det er med det er alvor. Det er også dyrt. Altså jeg tror, det er 30 kilo for den helt store, for en forstærker. But I'm not kidding you. Det kører. De lyder så fedt. Så det var Sørens Sunday Session, hvor vi snakkede om amps, altså forstærkere. Jeg har ingen transistor-amps i det her setup. Jeg har kun rør. Det har jeg altid sværget til. Jeg synes, røramps, de lyder skide godt. Og jeg håber virkelig, I fik noget ud af det her. Det er en stor jungle med forstærkere. Vi slet ikke snakker om komboer endnu. Det her, det var bare heads, altså toppe, endda på det samme cap. Vi har slet ikke snakket om kabinetter endnu. Så det er en jungle, I know it. Men jeg håber, der var lidt at hente her. Og tak, fordi I kigger med. Som altid, subscribe den her kanal. Og følg de her søndagsting, fordi det er hyggeligt for mig. Og
forhåbentlig er det også hyggeligt for jer. Comments er velkomne. Idéer til, hvad vi kunne tage fat på. Og hvis der er ris og ros, så skyd løs. Vi prøver at få det hele med og gøre det så godt vi kan. Spilmusik.nu hoster det her. Følg med der også. Og så have en fortsat forrygende søndag. Vi ses på søndag. Hej!